Hun prøver for mig en lås, for mig en locked up. For alle hun siger, det er bare tom-tom. Ja, hopper på cyklen, når den er blevet stjålet. Ringer til en taxa, for det er billigt at køre hele holdet. Hvordan har vi det? Simpelthen. Fik du sgu lige en danser. Hvad er status? Det ved jeg sgu ikke. Status. Nu ser du så deprimeret ud. Det er fordi jeg lukkede det for igen. Rigtig mange mennesker spørger, hvad laver I her? Det skal jeg svare på nu. Det vi laver her, det er, at vi er ude for at spille noget musik. Her på Nemoland. Hvor er det henne? Det er på Christiania. Hvad er Christiania? Google det. Aisha, hun sidder lige nu og... Det ved jeg fucking ikke, hvad hun laver egentlig. Hej, Blokken. Hvad laver du egentlig? Jeg lægger mig op. Jeg føler ikke, det er så meget sådan behind the scenes. Jeg føler mere, det er sådan et... Hej og velkommen til Hammerslag. Sådan, vi står lige nu i en toværelses midt inde i København, og den kan du få for 15.000, hvis du har et forældrekøb. Okay. Hun har pels på den, det er sindssygt. Jeg rykker det her bord, så er der plads. Kan man den her? Kan man den her? Der har fucking ikke noget plads, men det er kongedans. Det var jeg sindssygt glad for, at du fik. Hej, velkommen. Vi skal vise backstage-vognen. Vi er Valdemar og Aisha, som er band for Omar. Lige nu, der er vi på Nemoland, og vi skal vise backstage. Følg med. Her har vi vores dejlige smøgrester. Perfekt. Mine damer og herrer, der er lidt Bilpex til jer. Jeg tror, du var unge ældre. Kan I have et godt show? Tekniker Pelle, manden, the goat, man, the man. Vi er der her. Her foran har mange navne. Jeg vil bare gerne sige, hvis unge Jens ser det her, du har lovet at være her. Må I sige ja? Nå, men videre. Nå jo. Her har vi vores dejlige beanbag. Vi kan godt lide at sidde her. Der går mange timer her. Det er nu og viben herude og lidt teknomusik i baggrunden. Og vigtigst af alt, vigtigste essential, når man skal spille, i hvert fald for mit vedkommende, det er ikke bare et køleskab, men det er et køleskab fyldt op med Coca-Cola og Red Bull. Det kan jeg rigtig godt lide. Man kan næsten ikke se det. Ja tak. Den er god. Og udover det, så har jeg på min personlige rider, der skal minimum være en udstemt guitar hængende på væggen. Kunne jeg godt blive sådan en showman i tv-land? Det her, det er Danmarks fremtid. Trommerne, den eneste ene. Altid tight, altid på. Ingen andre. Eldo. Når man er 16 Red Bull nede på klokken 14 om formiddagen, eftermiddagen.
Vielen Dank und bitte schön.